Nu er jeg her på 1, 2, 3 Løgnergade, og jeg har fået at vide, at der skulle ligge en lig. Amon ham. Han er død. Sten død. Joink. Annette Grønlykke. Ja. Medlem af Blockbuster. Svans. Dobbelt joink. Her, værsågod. Hey Johnson! Hey journalist! Hvordan gik det med dig med armen og den synlige morter? Jeg har den stadig. Hvad er der sket her? Altså her. Ja, han er død. Hvordan? Jeg tror det er et mord. Lad os snakke om det, mens vi går den vej. Hvornår skete det, Johnson? Ja, det er ikke længe siden. Det er jeg helt sikker på. Hvad med nabolaget? Tager det skade, tror du? Jeg tror aldrig, der kommer til at være lykke på det her Guds forladte sted. Okay. Hvad med dine teorier? Du har altså så mange af dem. Ja, nu skal du bare høre her, journalist. Kan vi ikke sætte os ned med... for helvede! For Nu er det 3! Møster med sagde, kan vi ikke sætte os ned og snakke om det? Jo, lad os sætte os ned på denne bænk her. Ja. Nu skal du høre, hvad der skete. Det, der skete, var... Jeg spiller fodbold. Helt alene. Hvor blev bolden af? Er det den her? Ja, jeg tror det er min. Det ligner den. Ja, men nu vil jeg dræbe dig. Jeg er bange. Nu vil jeg løbe. Den vej. Hej kriminalkommissær. Hej. Jeg tænkte på, kunne du hjælpe mig med noget? Der er galt mor. Jeg er efterforsker. Kan du så ikke hjælpe mig? Please. Jeg efterforsker døden. Nej, det er så rigtigt vel. når du er død, så kommer jeg. Nej, farvel. Fuck dig.
Ej, vil du nu også jagte en gal morder, altså? Nej, det gør jeg ikke. Jeg er morderen. Du er morderen? Ja, hvor er han? Altså, nu den vej. Okay, tusind tak. Holdt. Hvad? Jeg er efter ham der. Vi to skal slås. Nej, det skal vi sgu da ikke efter ham der. Jo, vi skal. Derude. Hvad har jeg tid til? Jeg gemmer mig herude. Han finder mig aldrig. Hvor fanden blev han af? Den vej. Jeg gemmer mig her. Jeg tror ikke han finder mig. Måske. Der kommer han. Nå, hjælp. Det er ham. Nu er du død. Hjælp. Død. Hjælp. Død. Hjælp. Du stak i min lige nærmest min gule pind. Forbidt svans. Det bløder. Jeg tror. Det bløder. Det bløder ud over det hele. Hvem skal gøre rent? Det vendte ud af mig. Det går så rent. Mit liv i patienten. Blod. Så meget blod. Hej. Blod i munden. Jeg tror. Jeg vælter. Nu dør jeg.